Rufus og Sandra. Ja, bare at det er stået og optaget, det er ikke blevet optaget. Ja, men det gjorde jeg altså også. Men det skal godt være, det er det, der går galt. Du er jo alene, så det der med flertal, det kan godt være, det er det, der er lidt for. Jeg er ikke alene, jeg har en kæreste. Og han kommer der i dag. Nej, jeg sov 8 timer for første gang i livet år, så må det godt være at ringe over, så det tror jeg ikke, jeg har prøvet i. Jeg har sådan en snorkedyr over den tid, så jeg ser fjernsyn til kl. 3 indtil hun står op, og så kan jeg sove. Hun hører heldigvis ikke, hvad du siger, hva'? Nej, men nu de der... Jamen, nu skal I lige huske, at jeg optager, så det kommer med på lyden. Han vil have et halvt år. Var han hernede på i går? Her? Ja. Så. Den var ikke bange, vel? Nej, han er ikke ud med. Nå, den er ikke med. Den får krav på. Krav på. Den er krav af. Nå,